Velkommen til det her allerførste afsnit af Hjernerystet. Mit navn det er Morten Karl, og jeg er jeres vært. Hvor har jeg dog glædet mig til at komme i gang, og jeg må også indrømme, at det er med sådan lidt våde øjne, at jeg sidder og indspiller de første afsnit af podcasten. For havde I spurgt mig for 4 år siden, hvor jeg tilbragte det meste af min tid i sengen med symptomer efter hjernerystelse, så havde jeg aldrig turde tro på eller håbe på, at jeg en dag ville sidde her og optage en podcast og dele ud af viden om min hjernesag. Med det sagt, i det her afsnit vil jeg fortælle først lidt om, hvem er jeg privat, mit eget forløb med symptomer efter hjernerystelse, derefter lidt om mit faglige fundament for at kunne lave den her evidensbaserede podcast, og det sidst fortælle lidt om formålet med podcasten. God fornøjelse. Men lidt om mig privat. Jeg bor i Vanløse, København, med min smukke kone Louise og vores datter på 2,5 år, Ellen. Derudover kommer jeg fra en rigtig kernefamilie. Jeg har 4 søskende og 2 forældre, som har været sammen altid. Jeg har, så længe jeg kunne huske, haft en meget stor interesse for kroppen, for anatomi, fysiologi og fysisk aktivitet, særligt fodbold. Så da jeg blev færdig med gymnasiet, lå det lidt til højre benet, for at bruge et fodboldbegreb, at jeg skulle lave noget, der havde med kroppen at gøre. Valget stod derfor for mig mellem at læse til idræt eller til fysioterapeut. Og grundet lidt problemer med det ene knæ på daværende tidspunkt, der blev det fysioterapi, som jeg valgte at læse, og det har jeg ikke fortrudt et eneste sekund. Meget hurtigt på studiet, der faldt min interesse særligt på anatomi og sportsfysioterapien. Jeg var en af de der meget sådan engagerede studerende, som udover at kunne undervise nogle af de yngre studerende, så underviste jeg også i anatomi ved siden af studiet. Jeg drev studiecaféen, hedder det, sammen med nogle andre flittige studerende, og så arbejdede jeg i diverse sportsklubber. Fysioterapi og ja, studiet, det var de år, alt jeg brugte min tid på. Jeg steg hurtigt i graderne, så jeg kom fra mindre til større og større klubber, og det endte med de sidste 1,5 års tid cirka af mit studie, der arbejdede mere eller mindre fuldtid på U17-19 og førsteholdet i FC København. Da jeg så blev færdig med studiet, så blev jeg egentlig tilbudt en kontrakt i FCK, men jeg ønskede større ansvar, så jeg søgte en stilling som cheffysioterapeut for Lyngby Boldklubs førstehold, og den stilling fik jeg så. Der var jeg de næste 3 helt fantastiske år, og det var faktisk allerede her, at min interesse for hjernerystelse for alvor begyndte at spire. Jeg havde tidligere i nogle af de klubber, jeg havde arbejdet i, også deltaget eller genoptrænet andre med hjernerystelse, deltaget i forskellige symposier og lignende, men da en spiller på Lyngbys førstehold fik en hjernerystelse og endte med at indstille karrieren på grund af det, så brugte jeg en del tid på at dygtiggøre mig inden for emnet, for at kunne hjælpe ham bedst muligt videre. Lidt held i uheld, kunne man måske sige, så får jeg på et tidspunkt en hjernerystelse selv, da jeg er på arbejde. Og når jeg fortæller folk, hvordan det skete, så trækker de fleste lidt på smilebåndet, og det er egentlig også ok, men det efterfølgende forløb var alt andet end sjov. Jeg åbnede en dør med sådan en metalramme på, op i hovedet på mig selv. Døren bandt normalt en smule, men den var blevet smurt i dagens anledning, og sprang så op i hovedet på mig med fuld kraft. Over den næste periode, så forsøgte jeg at holde fast i mit arbejde. Det var en meget stor del af min identitet, og samtidig også blive den her stormende forelskelse, som jeg var i med min kæreste, nu kone på daværende tidspunkt. Så jeg prøvede virkelig at holde fast i alle de her ting, og det gjorde også, at jeg arbejdede over evne. Så efter en måneds tid, hvor jeg fik det værre, så endte jeg så med at blive sygemeldt. Og for at springe en lille smule i historien, jeg tænker i et senere afsnit at gå lidt mere i detaljer om mit eget forløb, så endte jeg ud i et meget, meget langt og hårdt forløb, som endte med at tage mig flere år og komme ud på den anden side efter, med rigtig mange lange perioder, hvor jeg mest bare lå i sengen. Og jeg siger ikke det her for at skræmme folk, fordi størstedelen af dem, der får en hjernerystelse, de kommer sig inden for dage til uger til få måneder. Men jeg siger det, fordi det er en del af min historie, og det var sådan, det forholdt sig. I mit eget forløb, der følte jeg egentlig sådan ret hurtigt, at jeg ikke fik den
fornødne hjælp fra det offentlige. Og egen læge var heller ikke til meget hjælp. Hun mente sågar ikke fejlagtigt, at jeg havde fået en hjernerystelse over hovedet, fordi jeg ikke var bevidstløs. Men jeg måtte også bare erkende, at det er noget helt andet at få en hjernerystelse selv, end at hjælpe andre. Så jeg havde også brug for hjælp. Og grundet manglende hjælp fra det offentlige, så søgte jeg den private vej, men ret hurtigt mødte jeg egentlig også her modstridende, unuanceret information, og jeg fik det heller ikke rigtig bedre, faktisk tværtimod. Jeg mødte dog en enkelt læge undervejs, det skal nævnes, som selv havde været igennem et længere forløb, som hjalp mig særligt i gang med gradueret pulstræning. Tak til dig, Claire. Det skal du vide, det er jeg da meget taknemmelig for. Men ellers fik jeg ikke meget brugbar hjælp, og derfor var jeg nødt til, følge at tage sagen lidt i egen hånd. Og noget af det, jeg heldigvis ret hurtigt kunne i mit eget forløb, som jeg ikke var så begrænset i som mange andre ting, det var, at jeg kunne ligge eller sidde i min seng på min mobil i rigtig mange timer hver dag og læse studier, høre podcast, se webinarer om emnet og lignende. Og jeg tog faktisk også sågar flere online uddannelser om hjernerystelse fra sengen, og så har jeg selvfølgelig også videreuddannet mig løbende sidenhen. Nogle dage i den her periode, der var jeg oppe på 16 timer i døgnet, altså nærmest alle de vågne timer, på at læse om hjernerystelse og dygtiggøre mig inden for emnet. Og endelig følte jeg, at jeg gennem særligt litteraturen havde fundet en strategi og en vej, som fungerede for mig. Og jeg fik det så derved stille og roligt bedre og bedre, og på et tidspunkt, der fik jeg det så godt, at jeg gennem forskellige Facebook-grupper for ramte kom i kontakt med en masse, som var i vildrede, som var frustreret, og dem begyndte jeg så at vejlede gratis over telefonen, både på en måde, delvist at træne mig selv op på igen, også for at hjælpe, men også for at få erfaring med den her gruppe af ramte. Og på et tidspunkt, der havde jeg så stor erfaring, følte jeg, og var et så godt sted i mit eget forløb, at jeg stiftede Hjernerystelsesfysen, og den virksomhed har jeg levet mere eller mindre fuldtid af de sidste 2 års tid. Og i dag har jeg 2 dejlige kollegaer, som hjælper til, og som og så er jeg ved at udvide yderligere også. Udover at tilbyde telefonisk vejledning, så ser jeg klienter i klinik flere gange om ugen. Jeg underviser gennem den aftenskole, der hedder Pas på hovedet i gradueret pulstræning. Jeg afholder kurser, foredrag med mere om emnet, og nu har jeg så også en podcast. Og for ikke så længe siden, der ramte jeg de her, i hvert fald estimeret, magiske 10.000 timer, hvor jeg har beskæftiget mig med emnet. Halvdelen af min arbejdsuge på nuværende tidspunkt går med at læse faglitteratur om emnet, som jeg så bruger i mit arbejde med klienter ikke mindst, men også til kursusmateriale, til opslag på sociale medier med mere. Alle de her ting, det er den, sådan kan man sige, den faglige og personlige ballast, jeg har med mig for at kunne starte den her podcast. Og formålet, det er først og fremmest at dele nuanceret, evidensbaseret viden om hjernerystelse. Man kan ikke håndtere en situation bedre end den viden, man har. Og hjernerystelse er den diagnose, jeg kender, i hvert fald, som har flest myter og generel misinformation knyttet til sig. Og det er ofte den direkte årsag til, at rigtig mange ramte ikke får det bedre, fordi de har fået noget forkert at vide undervejs, eller også har de måske antaget noget forkert. Og der håber jeg altså, at den her podcast kan være en del af den sådan nødvendige vidensbank. I min verden, og det er vigtigt for mig at sige, så er det aldrig de ramtes skyld, at de ikke får det bedre. Det burde ikke være deres ansvar at opsøge tilstrækkelig viden, men sådan er det desværre blevet mange steder lige nu. Et andet formål, det er at sprede håb. Hjernerystelse kan behandles. Det kan den posttraumatiske hovedpine, der følger med, også uanset hvad du har fået fortalt. Der er ikke grænser for, hvornår man ikke længere kan komme sig fuldt efter en hjernerystelse. Jeg har selv afsluttet folk efter 3 år, 5, 7 og 8 år, og jeg kender folk, som er kommet sig efter 20 år. Hjernerystelse, det er håbets diagnose. Men det kræver naturligvis en stor indsats, det kræver gode rammer, og det kræver den fornødne viden, hvis man vil komme sig fuldt. Så at hjælpe ramte med at få det videre, men også videreuddanne, kan man sige, sundhedspersonale, bliver derfor også et formål med podcasten. Allerede nu
skal jeg huske at sige, at jeg også har planlagt at få forskellige gæster med i studiet, så det bliver ikke bare en monolog fremadrettet fra min side. Og så også husk på, at de råd, jeg kommer med i podcasten, de er vejledende. Ellers så håber jeg generelt bare at kunne sætte fokus på hjernerystelse gennem podcasten, få det til at fylde mere i mediebilledet, så vi kan få politikerne i gang, og forhåbentlig kan få endnu mere god hjælp ud til de ramte. Og hvem er podcasten så henvendt til? Jamen egentlig alle, som ønsker at lære mere om emnet. Det kan være fagpersoner, det kan være ramte, det kan være pårørende, etc. Det er en svær opgave at ramme alle, men jeg vil gøre mit bedste for at gøre et til tider kompliceret emne let forståeligt. Ellers så er der ikke så meget andet tilbage at sige, end at jeg håber, I vil tage rigtig godt imod den her podcast-serie, at I får noget ud af at lytte med. Og hvis den falder i jeres smag, så vil jeg sætte stor pris på, hvis I vil give den en anmeldelse der, hvor I ser eller hører den. Og så vil jeg sætte stor pris på, hvis I deler den med venner og bekendte. I må have en hjernegod